Det er filmen om manden, der skriver om Charlottenburg Slot. Problemet er blot, hvor manden gemmer sig. Det var Hohenzollerne, der boede i slottet. Det er ikke manden. Men manden er måske oppe på taget. Måske er han en af figurerne, der står oppe på taget. Måske sidder han oppe i tårnet, som vi ser her. Eller måske går han rundt ned i den Versailles-lignende park over en af broerne, eller han kommer cyklende igennem parken. Manden, der skriver om Hohenzollerne, det er ikke til at vide. Det kan også være, at han kommer svømmende op igennem Spree, eller det kan være, at han kommer sejlende op igennem Spree, eller det kan være, at han bor i et af husene langs med Spree. Nej, der sidder han. Han sidder på et hotel, der hedder Hotel Columbus. Det ligger i det østlige Berlin. Noget, der engang var Østtyskland, men ikke er det mere. Og nu er den film slut. Det var filmen om manden, der skriver om Hohenzollerne, og den var lavet af